Hvad hedder det? Nick Øgendahl. Åh. Ja, er det noget med, at du har været i klammeri med ham, eller der har været en lille episode? Hvad? Dulfi, du er to øl bagud. Du har ikke drukket din juice, Dulfi. Så kom. Du kraftigt blive integreret. Skål. Jeg har ikke mere. Jamen, du kan bare skåle med den der. Hvad hedder det? Jeg vil lige høre en gang. Hvad? Nu når du har været med i en amerikansk produktion, ikke? Hvad er forskellen mellem at arbejde på en amerikansk produktion og en dansk produktion? Du har ikke så meget frihed på en amerikansk. Altså, nu ved jeg, hvor heldig jeg har været med de danske instruktører, jeg arbejder med. Fordi når de laver et kryds på jorden i Hollywood, så skal du altså stå på det der kryds. Ja. Og du får også at vide, hvor meget du kan bevæge dig med kroppen og sådan nogle ting, så man er ret låst. Og uover det, så er det ret ensomt. Det er slet ikke så glamourøst, som man regner med. Man snakker så meget om, eller jeg hører tit, at brune mennesker, jeg hører det der sort og hvid, brun og hvid. Altså for det første, så er du ikke sort jo. Du er brun. Ja. Og jeg er heller ikke hvid. Nej. Jeg er lyserød. Ja. Det er pissiterende faktisk. Ja. Men har hudfarven noget at sige i dansk film? Altså, det er ikke noget, man kan komme udenom. Mm. Når det så er sagt, så tror jeg bare, at man skal bevise det modsatte, og der er ikke nogen, der har sagt, at det skal være let. Det må gerne være hårdt. Dulfi, hvordan fanden, altså prøv her, hvis der er noget, jeg har haft svært ved, og de har prøvet at få mig til det i alle de film, jeg har lavet, næsten alle de film, jeg har lavet, og græde på kameraet, hvordan fuck gør du det der, hver gang du gjorde det, er, hvor jeg fik tår i øjnene, jeg stod og kiggede på dig, hvor din mor er på besøg, og din bror er på besøg, som er din rigtige bror. Mm. Der kunne du også få tårne til at trille, og det gør det også i den her, i krigen. Mm. Hvordan fanden gør du, homie? Jeg ved det ikke, men jeg tror det. Så altså, når man lever sig ind i situationen, altså først og fremmest, så spiller jeg over for hende der moren, som I er, som allerede har grædet. Jeg tror faktisk, du var lige ved at begynde at græde der. Ja. Var du det? Ja. Hvorfor? Fordi at jeg læner mig op af hende, og hun græder, og så tror jeg også, at jeg bruger nogle perioder i mit liv. Jeg tænker tilbage på nogle perioder i mit liv. Det kan du godt. Ja. Hvorfor kan jeg ikke gøre det? Det må du finde ud af med dig selv. Det kan jeg ikke svare på. Tjener, kan vi få to shots mere? Hvis du kunne lave om... Hvis du har magten til at kunne lave om på noget i dansk industri, hvad skulle det så være? Jeg er jo i gang med at lave om på det hele. Skål. Skål. Se pilsner. Så har du lært noget at arbejde med de store skuespillere, som du nu har arbejdet med? Og omvendt, føler de har fået noget ud af dig og lært noget af dig? Og knytter man bånd på... Nej, man knytter ikke bånd på samme måde, som vi gør på okay. De film, vi har lavet. Okay. Ja. I min første scene, der var jeg helt på tynd is, ja. Og så lurede jeg gemt. Og så gik jeg bare ind og var alt det, man ikke må være i Danmark. Altså arrogant, overlegen og troede helt ind på mig selv. Det blev jeg nødt til. Rowley. Ja. Hvad hedder det? Mick Øgendahl. Lille kontrovers. Det passer ikke. Men det jeg forstår det ikke, fordi at da vi var til Robert, der krammede I og kyssede I og nærmest var bedste venner. Lige præcis. Lige præcis. Han elsker mig. Ja. Altså, det er total bromance on max. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal starte den her. Ja. Altså... Bare starte fra en ende. Jamen, Søren Malling og jeg, vi bonder. Og så bliver vi enige om, at vi skal ud og tisse i Svendborg Havn. Så vi stiller os ud til kanten og tisser ned i vandet, fordi der var optaget på toilet. Ja. Og der var optaget langt simpelthen på toilet. Ja. Og det var, fordi Mick Øgendahl var gået kolden på det toilet. Okay. Så jeg stod og rev lidt i døren og sagde, hey! Og lige mander lidt op. Og så står jeg og tisser, og lige så kommer der en anden og tager mig bagfra. Mens jeg står og tisser. Ja. Og river mig rundt og siger, nå, er du en lille gangster? Hva? Er du en lille gangster? Det er Mick. Det er Mick. Det er fandme modigt. Og min refleks, det var, at jeg sådan slog sådan bagover. Ja. Og så fløj han og landede på jorden. Og jeg ved ikke, om han var knockoutet, men om han spillede skuespil, hvad han gjorde. Han løb i hvert fald der. Det er jo meget dramatisk, faktisk. Ja. Og så måtte jeg
pakket sammen, og jeg havde faktisk urin nær min lår, fordi han bare blev ved med at rive mig rundt, ja, den lille tosse. Og så rejste jeg ham op af væggen, og så fik ham vækket. Ja. Men hvorom alt er, så var han meget sur på mig, og han ville ikke blive god venner med mig igen. Det var, hvad alle forventede af mig, at jeg ville jo... På et eller andet tidspunkt, så kunne jeg ikke styre mig mere, og så ville jeg begynde at slå folk ned. Og der lå en lille Mik, og dagen efter, så mødte ham på hotelværelse, eller vi mødte ham i hotel, hvor vi skal tjekke ud, så ville jeg sige undskyld til ham for aftenen, for han ville slet ikke snakke med mig. Så jeg måtte snakke med nogen, der kendte nogen, der kendte nogen, der kendte ham. Ja. Og sige, at jeg var faktisk ked af det, der var sket. Men så var han sgu mandfolk nok, og så ringede han mig lige pludselig op. Så jeg lige i begyndelsen, jeg vil bare sige, det skal du ikke tænke over, den der flade, den her skulle fortjene det, fordi jeg var selv lidt landlig den aften. Sej. Kæmpe respekt for det. Ja, ja. Men jeg har allerede snakket med ham siden. Efter det. Altså, efter det, kun i telefonen. Og så møder jeg ham til Robert. Ja. og så mailbondede vi for vildt. Ja, det må man sige. Det er bare der tager billederne. Så det er historien med Mik.